Kære Fanniker og Sønder Honinger, jeg stiller op som borgmesterkandidat. Jeg har prøvet det før og har derfor en lang erfaring og et indgående kendskab til, hvordan en kommune fungerer og ledes. Jeg har boet næsten hele mit liv på Fanø og har et stort lokalkendskab. Alt dette er en stor fordel, når jeg skal arbejde sammen med en helt ny direktion på 4 personer, hvor der kun er en, der har været her mere end 1 år, og kun en, der bor på øen. Jeg vil genskabe det brede samarbejde i byrådet, og i den kommende byrådsperiode vil jeg indlede et tæt samarbejde med den kommende viceborgmester. Her vil jeg give mine erfaringer, min viden og mine idéer videre til den person, der får posten, således denne vil være godt rustet til at overtage borgmesterposten om 4 år. Når den kommende byrådsperiode er afsluttet, vil jeg efter 36 år i lokalpolitik bruge tiden på min familie og min virksomhed. Men de næste 4 år vil jeg give den fuld skrue. Stol på det. Fanø skal være et sted, hvor det er attraktivt at bo og attraktivt at drive virksomhed. Det mener jeg, at vi kan opnå på flere måder. Grundlæggende skal vi sætte nogle rammer i lokalplanerne, som gør det muligt at bygge sit drømmehjem. Et drømmehjem, som det ser ud i 2021. Forskellige mennesker har forskellige behov. Derfor skal vi også i fremtiden have områder, hvor tingene bliver givet frit, imens vi i andre områder værner om vores historie og traditioner. Vi skal også gøre noget for de unge. De unge på ungdomsuddannelserne og på de videregående uddannelser. Når man er gymnasieelev i Esbjerg, så begynder man også at bruge de mange tilbud, som findes i Esbjerg. Caféer, diskoteker, koncerter og biografer. Men Fanøs unge har den udfordring, at de altid skal tidligt hjem. De skal nå den sidste færge. Jeg synes, at færgen skal sejle hele døgnet i weekenden. På den måde er vi sikre på, at Fanøs unge mennesker kommer hjem fra nattelivet og sover i deres egen seng. Det skaber tryghed for de unge og deres forældre. Mit navn er Emil Lundahl Malling. Jeg er 35 år, jurist i Esbjerg Kommune, brandmand og far til 3. Jeg er opvokset i Sønderho og er vendt tilbage til Fanø, fordi Fanø er noget helt unikt. Jeg brænder for, at Fanø skal være det bedste sted at være barn. Her skal være et bredt udvalg af pasningsmuligheder, også hvis man ønsker pasning af eget barn. Det skal være attraktivt at drive virksomhed på Fanø. Kommunen skal understøtte Fanøs mange virksomheder, og det skal være nemt at være iværksætter. Fanø skal fortsat være et skønt sted for vores mange gæster. Det gælder både turister og de mange trækfugle. Derfor skal vi sammen værne om vores unikke natur og sikre den rigtige infrastruktur med attraktiv kollektiv trafik og gode muligheder for cyklister. Husk at stemme personligt. En stemme på mig er en stemme for et nyt og samarbejdende byråd, hvor vi skal finde løsninger for de udfordringer, vi står overfor i forhold til befolkningssammensætningen, plejehjemmet og digerne, og vi skal finde nogle løsninger, der er holdbare for fremtiden. Vi skal også holde hånden under kulturen og det frivillige engagement, der hver år skaber masser af arrangementer på øen, og skal være helt slut med at skære i de frie kulturmidler. Derudover er det en mærkesag for mig, at vi får fulgt op på de ændringer, der har været på socialforvaltningen de sidste par år, og det skal ske med et langt tættere samarbejde mellem forvaltning og socialudvalg, så vi kan sikre borgernes retssikkerhed. Så sæt dit kryds med mig og Venstre til kommunalvalget den 16. november, hvis du vil give mig chancen for at drive tingene i en ny og bedre retning. Stem personligt på Rikke Iversen. Hvis du er enig i, som vi har opstået, skal vi igen forgå. Sådan er savnet om Fanø. Indtil da har vi en pligt til at bevare Fanø som en levedygtig ø på tværs af generationer. Lad os få skilt klinte fra korn og i fællesskab bevare vores smukke ø. Jeg ønsker alle et godt kommunalvalg, de bedste hilsener om en god fremtid. Rikke Iversen. Når man står her på eventpladsen i Nordby med byen i baggrunden, kan man jo kun blive glad for, at man har valgt at bosætte sig så skønt et sted. Jeg hedder Lars Christoffersen. Jeg er pensionist og har valgt at stille op som kandidat for Venstre ved det kommende kommunalvalg. Fordi jeg tror, at jeg vil kunne tilføre byrådets arbejde et tiltrængt løft. Jeg er flyttet tilbage til Fanø, fordi det er et fantastisk sted at bo, for såvel unge som ældre. Bliver jeg valgt til en plads i byrådet, vil jeg love at gøre en kæmpe indsats for, at Fanø også fremover vil være et dejligt sted at leve for alle. Dit kryds ved kommunalvalget gør en forskel for din hverdag. Dit kryds ved mit navn vil gøre, at jeg får en chance for at gøre en forskel.
Mit navn er Dennis Falberg. Jeg bor ude ved Rindby Strand sammen med min kone og min lille datter Alicia, og vi kører Falberg Strand Camping sammen. Det skal være godt at bo på Fanø hele livet, og det skal være godt at have en virksomhed på Fanø. Og derfor er det meget, meget vigtigt, at vi har en ordentlig erhvervspolitik på Fanø, fordi der er så mange ting, vi gerne vil have. Og jeg tænker på institutioner, plejehjem osv., og det skal der være råd til. Og det skal erhvervslivet være med til at sørge for, at vi får råd til. Derfor vil jeg gerne byde ind med mine erfaringer, som jeg har fra det selvstændige erhvervsliv i mere end 36 år, og stor, stor erfaring inden for turistarbejdet. Så derfor stem på Venstre og stem personligt